For at tænde apparatet, så holder man denne her knap ned, og så skal man være opmærksom på, at der står musik her på displayen. Nogle gange står der indstilling. Hvis det gør det, så trykker man på den lille prik her. Der kommer forskellige mapper frem, men så, hvis der kommer musikmappen frem, så er det det rigtige. Når musikmappen kommer frem, så holder du på OK igen. Så bladrer du op med pilen en gang til, hvor der står Mix Down MP3. Så siger du OK. Vær opmærksom på, at der skal være den der ovale ikon. Det betyder, at den looper hele sættet. Når du er færdig, så holder du den låseknap ned, så den bliver låst. Skal vi prøve igen? Nu slukker jeg. For at slukke, så er jeg nødt til at låse op. Så slukker jeg. Så nu tænder jeg igen. Musik. OK. Nå, det vil den ikke. Ja, OK. Blander op til mixdown. OK igen. Hold låset ned. Så skulle det gerne køre.